forsvinder alle mine venner stille og roligt. Jamen, det er jo fordi, vi dør snart, ikke, lille ven? Ja. Altså, min mor, hun forsvinder aldrig. Mor, hvad skal nu tage opvasken? Ja, det bliver i hvert fald ikke mig. Du må tage opvasken. Ikke, lille ven? Ja. Jeg skal ikke tage den dumme opvask. Men, hey, du kan trykke dig med. Du har stadig dine venner. Ja, hej, lille menneske. Men du kan lege med dine venner derovre. Nej, de får pylrød, de får mange, og jeg savner mor. Jamen altså, jeg savner den dag, altså. Hun var altid så strid. Jeg kan heller ikke lege med Cola, for Cola, han kaster altid op. Og pen på jo. Og nu bliver Cola gjort til pan. Der er ingen, der gider at have et løg som mig. Eller så... Far? Nej, det mindste så græder jeg ikke mere, far. Jeg tror bare, jeg kommer tilbage.